fedme er ved at blive et kæmpe problem. Det medfører en masse følgesygdomme, for eksempel netop type 2-diabetes, og det giver en masse følgesygdomme i form af dårlige kredsløb i benene, amputationer, blindhed, nyresygdomme, kardiovaskulære sygdomme som sådan. Så det er meget, meget alvorligt for patienterne, og det er rigtig alvorligt for samfundet også, for det koster frygtelig mange penge. Så det vi vil gøre, det er at forstå, hvordan vores hormonproducerende celler de smager på fødevarene og opfatter den føde, vi får ind. Og så vil vi snyde dem ved at give nogle stoffer, enten som fødetilsætning eller som lægemidler, der vil få de her hormonproducerende celler til at lave rigtig meget hormon, som om man spiste rigtig meget, når man faktisk spiser relativt lidt. I dag er den effektive måde at behandle fedme på, og sådan set faktisk også diabetes, men effektiv måde til at behandle fedme på, det er fedmekirurgi, hvor man klipper i tarmen og sætter den sammen og bypasser maven. Det regner vi med om få år, så behøver man ikke at gøre det, så kan man tage en pille i stedet for. Vi glæder os forfærdeligt meget til at flytte over i Mærskbygningen, fordi derover der kan vi blive samlet. Vi er i øjeblikket et metabolismecenter, der er spredt mange forskellige steder. Vi sidder på forskellige institutter, og vi vil blive samlet over i Mærskbygningen. Inde i bygningen der har man sådan nogle spiraltrapper, og der er huller igennem fra etage til etage. Og det er enormt vigtigt for den daglige kommunikation. Vi får meget mere med hinanden at gøre.